Hej Kenneth, vi har skrevet en sang til dig, fordi at, du troede ikke på, at vi ville gøre det. Det ville vi egentlig heller ikke, men gør det alligevel. Vi kan sgu ikke lade være. Det er fra Flot Fyr 88 Flot Fyr 87 til Flot Fyr 86. Vi får lige noget forspil. Det kan pigerne godt lide. Vi holder bare G. Det er en fræk G-streng. Se her tempoet den af. Ikke så langt ned. 10 op. Jeg begynder snart at synge. Nu skal I have historien om, hvordan Kenneth op i Tulle kom. Det skete en forårsdag på rideskolen, at de ude i høet lag og hygge sig, så hestene de skreg, og himlen den faldt ned og møderne på dem. Halleluja, eller puha. Halleluja, eller puha. Puha Kenneth. Og det gik så galt, at klamydia fik, og Tulle sagde, det begynder at stikke, men nu skal du lige høre, hvad vi gør ved det. Og hun ham ud i køkkenet tog, og bragte så hans pik i kog. Han skreg, så man kunne høre ham helt i Herning. Halleluja, eller puha. Halleluja, og puha. Så er forspil igen. Mellemspil. Synger 1, 2, 3, nu. Og senere hen, så tog han sit lem og gik til Tulle for at få en klem. Men han glemte, at hun ikke var blevet kureret. Det gentog sig gang på gang. Den sidste udvej var en tang, og det blev klippet ved roden i et snuptag. Halleluja, eller puha. Halleluja, eller puha. Godt, Eddie, godt. Vi ville gerne have skrevet en vers mere, men vi har sgu ikke flere øl. Og vi har ikke tid. Nej. Vi skal på arbejde i morgen. Vi er ikke så kedelige, som dig bare ligger og rider. Nej. Så kan du have godt, Flot Fyr.